Oktagonale linjer. Oktagonale linjer, det er noget, som vi skal se, om vi har i vores love. En oktagonal linje, det er, når to linjer krydser, og de laver en ret linje. Så man kan se simpelthen her. Bum. Det er en oktagonale linjer her, fordi de giver det der. Men der er også en anden måde at regne dem ud på, udover bare sådan at tegne dem og så måle det. Der er faktisk en hel ligning til det, der hedder A gange C er lig med minus 1. Her i den her, der er A, det er A-værdien for den første linje, og C, det er A-værdien for den anden linje. Så simpelthen gange de to sammen, og hvis de giver minus 1, så er linjen oktagonal. Vi har to linjer her i vores love, der krydser sådan her, cirka. På grund af nogle tekniske problemer har vi ikke kunne få billedet af vores love heroppe, skitsen, så det undskylder vi for. Men vi skal simpelthen finde ud af, om den her linje, den der her, det er oktagonalt. Vi har de to A-værdier. Den A-værdien er den første. A-værdien med den her linje her, det er minus 4,85. Det skal så ganges med A-værdien af den anden. Altså gange med 28,73. Så hvis det giver minus 1, så ved vi, den her, den er oktagonal. Og hvis det er noget med andet, så er den ikke. Vi har så på det er sådan en lommeregner og en kastberegner, alting for at være sikker på, hvad det faktisk sker. Og der fandt videre, at svaret være, det er lidt væk fra mine ting, da det er minus 139, 340. Og da minus 1, det er ikke lig med minus 139, kan vi konkludere, at den her linje, den er ikke oktagonal, fordi det er ikke minus 1. Det er det ikke rigtigt. Og det var, kan vi sige, ikke oktagonal. Mange tak. Okay, så i bunden af vores love, der har vi en form, som ser sådan her ud, cirka. Nu er det en meget dårlig tegning, jeg laver, men det må jeg leve med. Sådan her. Den her figur, den ser jo lidt funky ud, fordi den har trekanter, kan man se. Der er et lille cutout her. Så er der også noget skrå her, det er noget værre rod. Men det er egentlig meget simpelt. Vi kan starte med at finde firkanterne i vores form, eller vores form. Så kan vi putte en lille hjælpestreg her, og så over i den anden side. Det mente at det skulle være en lige streg, det var lige min fejl. Sådan der. Og så kan vi også lige lave det her om til en firkant. Så vi har to firkanter, som vi kan arbejde med indtil videre. Og så er der målene på den, ikke? Så har vi vores højde, den er 25. Okay. Og så har vi vores bredde, vores længde, den er, den er 93,23. Yes. Og dem har vi to af, fordi de samme mål, de gælder herover. Og så skal vi finde arealet af de her to rektangler, kan man kalde dem. Og så det gør vi ved at sige og det giver det er sådan cirka svaret af det giver. Så nu har vi arealet af vores første firkant, og det er så det samme herovre. Og nu mangler vi bare at regne trekanterne ud, og så har vi egentlig vores svar. Og alle vores tal, som vi har brugt, de er regnet ud i
centimeter i anden. Og nu har vi regnet den første del ud, så nu kan vi tage vores svar, og så skal vi gange det med 2. Det gider jeg ikke lige at gøre nu. Og så formlen for at finde ud af arealen på en firkant, det er så længde gange bredde. Det er så i lige med stort A, som er vores areal. Jamen, så har vi en trekant her, hvor vi har en grundlinje. Den tegner vi sådan her, det er meget nemt. Og så for at udregne arealet på den her fine trekant, der skal vi tage højden gange med grundlinje. Og vi har en højde på 5 gange med 10,6 cm. Det er vigtigt. Og så tager vi, når vi har udregnet arealet på den her fine trekant, og så for at vi får det fine areal af trekanten her, så er det meget vigtigt, at vi tager altid og dividerer med 2. Fordi en trekant, det er jo en halv firkant. Jeg ved ikke hvorfor, men det er det bare. Lev med det. Og så går vi videre, fordi vi har også flere trekanter herude, hvor vi har... Vi fjerner lige her en gang, fordi det kan vi ikke lige se på. Så har vi en højde her, igen, gange med grundlinje, fordi det er jo en trekant, det er det samme. Og der har vi en højde på, det er sgu da ikke helt rigtigt det der. Vi har en højde på 25, ikke? Og den ganger vi så selvfølgelig med 46, fordi der har vi grundlinje på 46,65 hedder det. Og det giver så et areal, hvis vi gør sådan her, stort A, lige med, yes, det giver 582. Det var sygt. Du glemte at dividere med 2. Nå, for helvede. Skal jeg også det herovre? Ja, det er alle trekanter. For fanden af. Prøv så forstår jeg ikke. Og så herfra, der dividerer vi selvfølgelig med 2, fordi igen det er en halv firkant, så fint total der. Og så får vi arealet, som vi så skal gange med 2, fordi der er 2 flotte trekanter på hver sin side. Er det fatbart? Der har jeg lige fået at vide fra chefen, at vi skal skrive arealet op, og det svarer til 582. Forstået? Godt så. Ham der er noget med? Nej. Okay, godt nok. Nu har jeg lige været til ødelæge, og så har jeg fået at vide, at vi skal sige, vi har 2 trekanter med hver sit areal på 582 kubik centimeter. Godt, dygtig. Det har hver sin trekant her. Dem ganger vi så med 2, fordi der er 2 trekanter fedt. Så har vi firkanterne. De har et areal på, nu skal vi se her, 2330,75 gange med 2 igen, fordi der er 2. Okay, fatbart. Godt. Så har vi den trekant heroppe. Den har et areal på 26,5 kubik. Det var sat med, det var godt nok sådan der, yes, kubik centimeter. Og så regner vi de 2 herud. Så har vi et areal af det, og så minuser vi med de 2, eller 26, for helvede. Hvor fanden kan jeg kunne skrive 2 nu? Så er der yes, 26,5 kubik centimeter. Ja. Okay, så nu har vi i hvert fald snakket lidt om de figurer, der er i vores ene lange, store figur. Og der kan vi begynde at plusse alting sammen. Så vi fandt ud af, som Markus sagde, at vores areal på de 2 trekanter ude i siden, det er 582. Så det skriver jeg lige rundt. Og den plusser vi sammen. Og så var de firkanter, som jeg snakkede om, deres areal var, det var lige langt tal, det kan jeg ikke lige huske i hovedet. 0,75. Så plusser vi også de 2 sammen. Skal lige skrive det. 2330,75. Og nu har vi den ene trekant i midten, som ligesom går ind i vores firkanter, som vi fandt arealet af. Fordi den skal jo ikke være der, det er jo ligesom et hul, der er i vores figur. Så den skal minus. Og den arealet af den trekant, det er 26,5. Så vi siger minus 26,5. Og så skal altså vores resultat,
Det er så 5.825,5 i kubikcentimeter. Bum. Yep.